Her i sommeren 2024, der har man talt meget om nytten af hjerteløbere, og som bistår folk i dramatiske situationer. Men du er sådan set, Torkel Sohn, en politisk hjerteløber, fordi du er i gang med sammen med en gruppe mennesker og genopleve Retsforbundet. Og du er sekretær i partiet. Hvad består jeres arbejde af i øjeblikket? Jamen altså, vi er jo lidt en krank skæbne, det kan man jo lige så godt sige, fordi vi er jo et over 100 år gammelt parti, vi er stiftet i 2019 jo. Ja, 1919. Og vi har jo siddet i Folketinget i langt den største del af den periode, men i de senere år, der er det jo gået stærkt tilbage. Og vi var jo faktisk ned på 26 medlemmer. Det er jo ikke mange, nej. Og så var vi sådan en lille gruppe, der sagde, jamen enten dør det, eller også skal vi prøve at revitalisere det. Og så gik vi så at sige tilbage til rødderne, fordi Retsforbundet startede som en forening i 1919, og stillede først op til Folketinget nogle år efter. Og det vi så gjort igen, vi går tilbage til virksom forening, der virker til fremme af de politikpunkter, vi nu har. Og så er det faktisk lykkedes os at få en vis fremgang, nu er vi kommet op på 90 medlemmer. Og Retsforbundet har den har kun én fordel, kan man sige. Vores menneskelige ressourcer, de er jo små og svage, men vi har nogle penge, fordi der er mange retsstatsfolk, der i tidens løb har, de er meget dedikerede, de der gamle retsstatsfolk, der testamenterer deres penge. Og derfor så har vi en ejendom i København, som nok er en 3 millioner værd, og så har vi en par millioner mere, så vi har penge nok, sådan set. Men mangler de menneskelige ressourcer. Og så er vi så blevet enige om at gøre et fremstød. Og mit arbejde, jamen det er sådan set at redigere vores medlemsblad. Det hedder Ret og Frihed, det hedder det altid. Og det vi så begyndt at sende ud i en noget større kreds her for nylig, det består mit arbejde i. Men altså, vi siger ligesom, det står i Peer Gynt, vi kaster af, hvor vi evner i de nærmeste krav. Ja, det er vi nødt til. Men du, vi sidder her i Ringkøben, ja. Og du er med, at du er sekretær, ja. Og kasserer i Retsforbundet. Ja, det er rigtigt. Hvad stiller I op til byrådsvalget i Ringkøbing Skjern Kommune næste år? Nej, det tror jeg ikke, vi magter. Jeg tror ikke, vi får stemmer nok. Men altså, vi har faktisk lavet vores vedtægter sådan, selvom vi arbejder som en forening. Så vi laver vores vedtægter sådan, at vi godt må stille op til kommunalvalg. Vi skrev i vores vedtægter, at vi stiller ikke op til folketingsvalg, før generalforsamlingen har besluttet det. Det er fordi, vi siger, at vi vil lige pumpe cyklen. Før vi begynder at cykle, og vi har brugt for mange penge på 3 forgæves forsøg på at stille op til Folketinget, og derfor så vi nu lave det sådan, at nu stiller vi ikke op, før vi er nogenlunde sikre på, at vi kan samle de her 20.000 underskrifter, hvis vi nogensinde bliver sikre på det, men så har vi så skrevet, at vi må godt stille op til kommunalvalg, det vi skrev i vores vedtægter, fordi det er knap så arbejdskrævende og pengekrævende, ja. Men I har ikke været medlem af Folketinget siden 1981? Nej, det er rigtigt. Men til gengæld var I jo repræsenteret siden 1926. Ja. Og I har endda siddet i regeringen sammen med de radikale. Ja, det er og Socialdemokratiet. Ja, og Venstre. Regeringen. Ja. Så det var i 57. Ja, det var i 57. Ja. Og, det er nogle dage siden, jo. Det er nogle dage siden, men der blev der jo ligefrem nedsat en grundskyldskommission, der skulle kigge på de idéer, som vi havde. Det er nærmest, vi er ved at få dem realiseret, men så som altid, når det kom ind i en kommission, så ender det jo skidt. Ja. Så endte det med sådan noget miskmask, som ikke engang Retsforbundet kunne gå med til. Der kom 4 jordlover, jeg ved ikke, om I kan huske, det var en folkeafstemning om dem, og vi kunne ikke engang anbefale dem i Retsforbundet, for det blev noget forfærdeligt møg, fordi de andre partier trak jo i. Det blev slet ikke det, som vi ville. Det blev sådan til en konfiskation af jorden, og det er jo ikke det, vi vil jo have, at folk de stadigvæk skal eje deres jord og bruge den og disponere, fordi vi er jo meget erhvervsvenlige, og det eneste, vi vil, det er jo, at det, man kan kalde den arbejdsfri fortjeneste ved jorden,
den samfundsskabte værdi, den skal inddrages. Det kan man jo se i storbyerne. De der enorme, man kan næsten kalde det generationsteori med de der ejendomspriser og sådan noget. De der ejendomspriser, de der beliggenhedsværdier, de er jo samfundsskabte. Nu kunne man læse, man kunne læse i Dagbladet forleden dag, at den lokale folketingsmedlem, som har haft et hus over på Amager, han har tjent mere end omkring 1 million om året i den tid, han har haft det hus. Og udsomt så er tjent, det er ilde anbragt. Ja. men det må du lige fortælle. Hvorfor? Jamen det er, jo, man kan sige, for en par år siden, der så jeg TV Løje, de opløste, at den gennemsnitlige villaejer på Frederiksberg, han har tjent 360.000 kroner hvert år i den senere tid. Nok ejendomspriser jo går både op og ned. Men der kom jeg til at tænke på, at det er nok omtrent det samme som en murer, Svend tjener. Og han betaler halvdelen i skat. Han ligger på anden mursten for staten. Hvorimod til villaejeren, han jo ofte indkasserer det skattefrit. Det er derfor, jeg siger, hvor er udsangsordet tjent mest velanbragt, det er hos mursvenden, eller hos det hos villaejeren. Og der kunne vi jo godt tænke sig, at det måske blev lidt omvendt, at man måske begynder at sige, at vi tager 90.000 fra villaejer, og så giver mursvend de 90.000 i skattelettelse. Det er jo sådan lidt, det vil vide, sådan at til arbejdets frugter, de i højere grad kommer til at tilfælde dem, der gør arbejdet. Men med de enorme stigninger, der har været på ejendomme i de store byer og omkring de store byer, så bliver det da svært at drive retsforbundet frem til folketingsmandat. Tror du ikke det? Jo, men det har det jo også vist sig, at vi kommer ingen vej. Men det gør jo ikke nødvendigvis tanken forkert. Nej, det gør den. Det gør ikke. Nej, det er jo ikke forbudt at være idealist. Nej. Men du vil se, at ingen gang Enhedslisten går ind for, at man skal beskatte de der værdistigninger, der har været på parcelhus. Nej, det tror jeg ikke sige, hvad de gør, men de er jo kystbanesocialister, de sidder jo selv i de parcelhus. Ja. Så det er noget, man ikke taler om. Det gør man jo lidt, fordi der er jo lejlighedsvis taler om, for eksempel, at til udenlandske kapitalkoncerner, de opkøber dansk landbrugsjord, og Blackstone og sådan noget opkøber byejendom i København, og det gør de jo for at indkassere de der frigivenster. Ja, samfundsskabte værdier. Ja, det gør de jo. Ja. Altså, det er der jo ingen tvivl om. Og det lejlighedsvis bliver det jo også rørt ved det. Altså, det er da ikke så lang tid siden, det var en artikel i Weekendavisen om det. Og der blev jo også talt om, at ungdom lige svært ved at komme ind på ejendomsmarkedet og sådan noget. Så vist blev det da talt om det, ja. Men altså, man kan sige til større succes har vi jo haft i Norge. Der var jo en retsstatsmand, der hed amtsmand Ullmann. Det var før Liv Ullmanns bedstefar eller oldefar. Men han fik jo indført socialisme i Norge. Og det er jo sådan set holdt ved, fordi til hans store kamp, det var, at de der vandkraftressourcer, som begyndte at blive værdifulde i 20'erne, de skulle være samfundsejet. Og det fik han jo gennemført. Og den tankegang har man jo fortsat i Norge, fordi de har også gjort olieværdierne til en fælles ressource. Og har skabt den der enorme oliefond. Ja. Og det er en socialistisk tanke. Og nu taler de om, at vindkraft, det skal også være samfundsejet. Og deres fiskerilov, den er helt anderledes end den danske, for den indledes med paragraf 1, der står til fisken i havet, det er vores fælles ressource. Ganske vist har de også fiskekvoter i Norge, men på en helt anden måde end i Danmark. Og når de nu udløver nogle af de her fiskekvoter, så taler man i Norge om, at de skal lejes ud i stedet for. Ikke hurtimod i Danmark, der har vi den situation, at der er nogen, der kan eje fisken i havet, inden de er fanget. Og det finder vi jo besynderligt. Ikke, altså kvoter kan jo være nødvendige for, at vi ikke skal fiske havet tomt. Ja. Men der mener vi jo, at de der kvoter, som fiskerne de nu skal lege af dem, der har købt dem op, ikke, at de kvoter de skulle eje sig samfundet, sådan at fiskerne de skulle lege dem af os alle sammen. Ja, ja. Ja. Men lige en gang skal jeg prøve at hitte ud af, Retsforbundet vil have en andel af de samfundsskabte værdistigninger, der er på jord og fast ejendom. Ja. Det er jeres udgangspunkt. Ja. Godt. Ikke på fast ejendom, det må endelig, det er på beliggenheden. Det er ikke på, det er ikke på, det er ikke på bygningen, for den er jo arbejdsskabt. Ikke? Ja. Det koster jo omtrent det samme at opføre en villa på Anholt, som det gør i København, men den koster jo ikke det samme.
Og det er jo ikke nogen forskel i huset. Det er jo en forskel i beliggenheden. Det er jo den infrastruktur og alle de investeringer, som samfundet har, og den ophobning af mennesker, der er. Det er jo samfundet, der har skabt den forskel på Anholt og Langeland og så København. Ja. Men vi vil beskatte den samfundsskabte del af... Ja, den samfundsskabte beliggenhedsværdi, kan man sige. Og også de samfundsskabte, eller de naturskabte fisk, de skal også, og de naturskabte olieværdier. Men hvordan kan det så komme til at fungere i for eksempel Ringkøbing Skjern Kommune? Der har vi jo ikke så mange samfundsskabte værdistigninger på jord. Og hvorfor har Holmsland Kommune altid haft en højere grundskyldspromille end så mange andre kommuner har? Det er jo fordi, til der ligger nogle værdier ude i de der sommerhus. Ja. Og nu skal man jo lige forstå, at det der med, at der er en jordrente eller en grundværdi, det er jo ikke noget, retsformund har opfundet. Det er jo en naturlov. Det er bare et spørgsmål. Vi betaler jo jordværdien i forvejen. Det er bare et spørgsmål om, hvem der skal have den. Hvis jeg køber en lejlighed i København, jamen så betaler jeg jo den beliggenhedsværdi, som samfundet har skabt til den forrige ejer. Ikke? Det er bare et spørgsmål om, hvem der skal have den. For den er der jo. Og når jeg køber en sommerhus ude på Klitten, jamen så betaler jeg jo den der beliggenhedsværdi, eller herlighedsværdi, den betaler jeg jo til den forrige ejer. Ikke? Det er bare et spørgsmål om, hvem der skal have den. Men det er jo svært at... Det er svært at lave om, fordi til folk, de har jo disponeret efter gældende ret, eller uret, hvad vi nu skal kalde det der. Det er, altså uden at dramatisere det, så er det jo lidt den samme problem, man måske stod i, da man skulle afskaffe slaveriet. Jamen, hvad skulle man gøre? Her var en fattig enke, det er en scenarie, det var to slaver. Skulle man virkelig tage dem fra hende? Ikke? Ja, det er jo, og folk, de har jo... Og det har jo gjort, at mange parcelhusejere, de tror, at deres hovedinteresse, det ligger i deres fri værdi. Hvis man tænker hele livet igennem, så vil vi sige, at deres hovedinteresse, det ligger i, at de kunne have deres arbejdsindtægt mere skattefri. Og så boligen, det bliver blevet en brugsgenstand, som man betalte en beløb til staten hver år, så længe man havde brug for den. Og det er ikke blevet et spekulationsobjekt. Men folk, de hænger jo i deres fri værdier. Og mange af de tror, jamen, det er friværdierne, vi har, men set over et livsforløb, så er de fleste folk jo bedre tjent med, at deres arbejdsindkomst var mere fri. Og så at når de skulle have en hus, jamen okay, så betaler vi en årlig afgift for den hus, så længe vi har brug for den. Og så når vi ikke har brug for den længere, jamen så er det en ny, der overtager den. Ja. Men det er I godt nok op imod store kræfter. Det er vi. Det er vi. Jens Otto Krag skrev jo også i sine erindringer, at tanken der var rigtig, men den havde ingen gang på jorden. Nej. Og det er jo sådan typisk politisk. Ja, ja. Og selv Uffe Ellemann kom jo på et tidspunkt for skade og sige, til han undrede sig over, at han tjente mere ved at have sin bolig, end han tjente ved at være udenrigsminister. Ja. Men han ville jo ikke gøre noget ved det. Nej. Så, men altså, nu kan man så sige, jamen det er jo så idealisme, og så kan man sige, jamen det kommer man måske ingen vegne med, man skal jo ikke opgive idealisme. Nej, men det er også det, ej, altså vi siger, men nu, det er jo ikke sådan, at vi bliver fanatikere på den måde, at vi bruger hele vores liv på det. Vi kaster det her ind i debatten med de kræfter, vi har. Ja, I tilhænger en god debat. Ja, ja. Nu sidder vi i Ringkøbing, og du er engageret i Retsforbundet, men er der et eller andet med... Det kan være, at det er mig, der har en eller anden forkert information eller idé om det. Men var Retsforbundet ikke meget centreret omkring nogle personer i Sønderjylland omkring 1919? Altså? Nej, det var faktisk en lands... Dengang partiet blev stiftet, der var det faktisk meget... Det blev stiftet i 1919. Det var faktisk en stor kreds, og det er jo mærkeligt, hvis man læser de der stifter, det er jo for alle samfundslag. Det var lige fra husmænd til grosserer, okay. Ikke? Ja, og der stiftede den her forening. Det var fordi, Henrik Hjortes tanker, de var jo kommet fra Norge, fra Ullmann og så herned. Ja. Og de havde jo stor opbakning i husmandskredse. Især, altså der kom jo en køge-resolution før
Retsforbundet stiftet der i 1903, og det var jo fordi, at førhen der har man jo haft hartkornsskatter, ja. Og det var jo sådan lidt grundskyldsagtigt. Der var det bare sket det, at dem, der boede i byerne, de slap for billigt, fordi der har man slet fået de grundværdier beskattet. Men dengang så Venstre kommer til, så ville de jo have indført indkomstskat, fordi det ville jo gavne landmændene at komme af med hartkornsskatterne, og så ville man kunne lægge skattebyrden over på lønmodtagerne. På lønmodtagerne. Ikke E.C. Christensen var for øvrigt imod. Han var sådan ret tænkende, men det er så lige meget. Men det fik man jo indført. Men så husmændene, de protesterer jo, for de kunne jo godt se, at til deres hovedinteresse, det lå i deres arbejdsindsats. Ja. Ikke? Ja. Så de protesterer jo og sagde, jamen vi skal beholde hardkornskatter. For så kunne de jo se til dem, der sad på de store værdier, de kom til at betale. Og hvis man fik indkomstskat, jamen så var man jo klar over til husmændene, de ville jo blive beskattet af deres hår. Ja, fordi de havde jo også, de havde mange gange indkomst ved siden af, de var mælkkuske eller på anden måde. Ja. Og de protesterer jo kraftigt mod det her, men forgæves. Ja. Så, men altså, man kan sige, så har vi haft nogle stærke politikere, som har kunne båret partiet frem. Det kan vi jo slet ikke. Vi har haft Starke og Ib Christensen og sådan nogle profiler, som virkelig kunne trække stemmer, og vi havde også vores glansperiode i tiden lige efter besættelsen, kan man sige. Også fordi, det var jo sådan lidt populistisk måske, men fordi vi er så imod enhver form, altså vi er jo meget erhvervsvenlige, vi vil jo have, at markedsloven skal fungere, og derfor så er Retsforbundet jo imod de der rationeringer, og det er jo sådan en ret populær standpunkt der i 49-50. At rationeringerne, de skulle ophæves, ja. Så der fik vi en del stemmer på den konto, ja. Men nu for lige at stikke fingeren i jorden her i Ringkøbing Skjern Kommune, så læser jeg jeres politiske grundlag. I er ikke helt færdige med at skrive det nu, og det kan man se på jeres hjemmeside, der kan man også kan man godt se, at det er på vej, I skriver på det. Men noget af det, I går ind for, det er folkeafstemninger. Ja. Hvad skal vi have folkeafstemninger om vindmøller og solceller og det hele taget udbygning? Altså vi kan se til, at vi er jo ret skeptisk over for, vi er jo meget inden for folkestyre og demokrati, og vi er jo nok ret skeptisk over for partisystemet. Det vil jeg gerne have lov at begynde med, fordi vi frygter at partiets interesser og karrieren, som man skal gøre i partiet, den kan komme til at stå over fædrelandets interesser. Og derfor så har vi jo det forslag, at vi vil have en regering, der består af alle partier. Det har man i Schweiz. Og det er jo fordi, vi har lagt mærke til, at til når der er valgkamp, så er halvdelen, der er jo ligesom en blå hold og en rød hold, nu fik vi så en midterregering, men halvdelen af tiden går jo med at diskutere, hvem der skulle danne regering. Og hvis man nu siger, at vi indfører en magistratsregering, ligesom man har i København, hvor alle partier de har borgmestre, jamen så er man da fri for at diskutere det jo. Ikke? Og så havde man fået regeringen placeret der, hvor den hører hjemme, som en udøvende magt. Ikke? Og så fået politikken tilbage i Folketinget. Men vi er også meget inden for folkeafstemninger, fordi vi mener, at det også kan være med til at holde partipolitikerne på plads. Men tilbage, så synes du, vi skulle have en folkeafstemning om vindmøller og solcelleparker i Ringkøbing Skjern Kommune? Jamen det kunne man jo forestille sig. Jeg ved, at vi så for nogle år siden, der var netop en udsendelse fra Schweiz, og der har de sådan i flere kantoner, at hvis der kommer et projekt af en eller anden art, så bliver der folkeafstemning om det. Og så blev det var en dansk arkitekt, der var nede, nu kan jeg huske, hvad hun hed, så blev det spurgt om, så blev der sagt nej til alting. Og så sagde schweizerne, nej, det gør det ikke, for vi ved jo også godt, at vi skal leve. Vi skal have noget at leve af. Der blev ikke sagt nej til alting. Men det var jo sådan, at hvis man nu blev enige om, at til nu skulle der laves et eller andet sommerhusområde, eller en kæmpe vindmøllepark, eller sådan noget, jamen så var der afstemning, om man ville have det, eller man ikke ville have det. Ikke? Men selvfølgelig skal man jo ikke holde afstemninger. Når vi siger, at vi går ind for folkeafstemninger, så er det jo ikke sådan, man skal holde afstemninger. Det gør man jo meget i Schweiz. Ja, men så er det jo ikke sådan, man skal holde afstemninger hele tiden. Der skal jo være nogle krav. Altså selvfølgelig skal det være vores valgte politikere, men hvis der bliver samlet et eller andet rimeligt antal underskrifter om, at det her spørgsmål er så vigtigt, at det vil være lov at blive spurgt om, så synes vi, der skal være folkeafstemning. Og det har man jo også i nogen grad i Danmark, fordi vi har jo også folkeafstemninger. Det har vi haft om
om afgivelse af selvstændighed til EU. Ja, ja. Mange gange, ja. Og vi har også haft folkeafstemninger om andre ting. Men I er jo grundlæggende et liberalistisk parti. Ja, det er vi. Ja. Hvad er socialpolitikken i det? Hvor vil I hen rent socialt? Jamen altså, vi vil jo stadigvæk have en social sikring. Altså, vi er sådan set på ingen måde imod velfærdsstaten. Det kan godt være, at vi synes på nogle punkter, at den er gået for vidt. Altså, vi er på ingen måde imod. Vi har der i vores idéprogram noget, vi kalder en tryghedsforsikring, som alle folk, de skulle omfatte af. Så det er vi på ingen måde imod. Vi vil bare have den velfærdsstat finansieret på en lidt anden måde, sådan at de arbejdsskabte indtægter, dem går man kun tøvende i gang med at beskatte, hvorimod de arbejdsfri indtægter, dem falder man lidt mere over. Ja. Så altså, vi vil egentlig måske ikke ændre så meget på statsbudgettets udgiftsside, men mere på indtægtssiden, ja. Ja. Kan man sige. Ja. Og ligesom har... Så har jeg også slået meget til lyd for frihedsrettigheder. Ja. Og vi synes jo, at staten breder sig. Ja. Vi synes jo, at vi har jo fire punkter. Det er jo det der med fuld grundskyld, og så blive fri for skatter på arbejdsindtægt så meget som muligt. Og så personlig frihed og statsmagtens begrænsning og frihandel. Det er jo ret ud mod verden, ja. Frihandel. Ikke? Og så statsmagtens begrænsning og personlig frihed, det hænger jo lidt sammen. Ja. Det er fordi, vi mener, at staten ikke bør have sådan nogle særlige præferencer eller meninger eller interesser, den skal påføre befolkningen. I skriver et sted, ja. at ingen skal være tvunget til at arbejde for staten eller for det offentlige. Nej, det mener vi nu. Jo, ingen skal være tvunget til det. Ja, ingen skal være tvunget. Hvad er så imod værnepligt, eller? Ja, det er vi i vores program, ja, men det er jeg nu ikke personligt imod, nej. Fordi det, der må jeg sige, der divergerer jeg lidt, men vi er imod værnepligt, men det må jeg sige, det er jeg ikke personligt, fordi jeg mener, at har man en Grundtvig var forhøjt imod værnepligt, det var jo sjovt, han mente jo, at hvis et folk, de elsker deres land, så ville de melde sig frivillige. Ja, okay. Ja, det mente Grundtvig. Han var jo stærk imod værnepligt. Ja. Ikke? Ja. Og det mener jeg da også, at til værnepligt er der ingenting værd, hvis det der er en forsvarsvilje. Så er den jo ingenting værd. Altså det, der i virkeligheden bærer et lands forsvar, det er der fædrelands kærlighed i grunden. Men at om man kunne klare sig uden værnepligt, det ved jeg ikke. Men som det fungerer i dag, så kan man sige, så fungerer det jo næsten efter Retsforbundets partiprogram. Der er jo ikke rigtig nogen i realiteten, der bliver tvunget til det. Eller, måske bliver der lidt flere nu jo, hvor man... Men altså i det hele taget, så vil jeg sige, det der forsvarsspørgsmål, jeg synes, det er så forfærdeligt, at vores politikere, de har nedlagt... Jeg har selv været soldat og med glæde. At vores politikere, de har nedlagt forsvaret dengang, til de ville indkassere den her fredsdividende. Det var jo så naiv og mangel på dømmekraft. Nu kommer jeg fra Fur, og der har man et brandvæsen, og der er meget sjældent brand på Fur. Jeg tror aldrig, du fik flertal for, at det skulle nedlægges. Men politikerne, de nedlagde stort set forsvaret og gjorde til sådan en slags kontorsystem. Og den lille smule, der var tilbage, det var baseret på, at man skulle fare rundt i alle mulige andre lande, i stedet for at forsvare os selv. Jeg er meget forsvarsvenlig, men det er samtidig, man tænker, kan man have tillid til disse politikers dømmekraft, når de så nedlader forsvaret, og nu skal det genopbygges i panik? Det kunne man godt stille sig det spørgsmål samtidig. I slår også meget til lyd for den der frihed, folk skal have. Ja. Og de må ikke, de skal ikke, ingen skal tvinges til at være medlem af en organisation. Det lyder som om, at I er lidt efter fagforeningerne der, men er det så, hvad med... Jamen, fagforeningerne, de har jo spillet en stor rolle for den lighed, vi har i Danmark. Det er 100% sikkert, ikke? Men når vi mener, at ingen skal tvinges til med det, så skal det nok ses i sammenhæng med vores program, at vi mener, at vi kalder det der med, at vi skal omlægge fra til grundskyld, og så fritage de arbejdskraftige værdier, det kalder vi, at arbejdet gives frit. Nå, ikke? Ja, og der kan vi sige, jamen altså, så længe man har det her system, hvor til den flittige, han bliver multeret af staten,
den der kan få to strå til at gro, hvor andre kun kan få et til at gro, han blev jo straffet med bødelignende skatter for hans formastelighed. Og der vil vi jo sige, jamen der er det jo nødvendigt, at lønmodtagerne de forsvarer sig sådan som systemet. Jamen, vi vil jo mene, at hvis man fik et frit og liberalt samfund, hvor til arbejdets frugter de i højere grad kommer, så vil det slet blive det samme behov for at forsvare sig på den måde. Og i virkeligheden så mener vi, at den kamp, der er mellem kapital og lønmodtagere, den er falsk. Fordi i virkeligheden så har arbejdsgivere og arbejdstagere de samme interesser. Og den kapital, der er en fabrik, altså det er det, vi kalder realkapital. En sav, det er jo kapital, og det er en stor fabrik også. Den der kapital, den er jo arbejdsskabt. Ikke? Og i virkeligheden, så mener vi, at den der opstilling, som med socialismen er kommet mellem bedriftsejere eller virksomhedsejere og lønmodtagere, den er falsk. De har de samme interesser, at det firma skal gå godt. De har i virkeligheden de samme interesser. Den egentlige kamp, den står ind i for begge parter, og for dem, der indkasserer de arbejdsfri grundværdier. Det er sådan ligesom vores opfattelse, ja, at den der kamp der, den er i høj grad falsk. Ja. Hvor er kirken henne i jeres partiprogram? Jeg læser den i meget sådan, også liberalistisk på troen. Ja, ja, men det er vi, men det tror jeg da til, det tror jeg nu, det er et punkt, hvor vi er enige med størstedelen af befolkningen, at der er ingen, der skal tvinges til at tro på noget som helst, at vi har religionsfrihed. Det tror jeg da, vi er helt enige om. Henrik Hjort, men skal kirken være en del af staten? Det mener vi ikke i vores partiprogram, det skal. Ja. Nej. Men der divergerer jeg også personligt, men det er rigtigt, det mener vi ikke, det skal. Nej. Men der er to punkter, hvor jeg divergerer, det er nok værnepligten og kirken. Det har jeg så lov til, vi behøver ikke. Men altså, man kan sige, selvfølgelig skal der være trosfrihed. Og jeg mener da heller ikke, at vi skal have en folkekirke i det øjeblik til dens medlemstal svinder. Så vil det jo være helt forkert. Men jeg mener, Henrik Hjorts, som jo startede vores bevægelse, og den har jo også fået en vis udbredelse i andre lande. New Hampshire for eksempel, det er nok nogle af dem, der har gennemført det mest af den stat i Amerika. Men har jo stærkt præget af kristendommen. Ja, har jo stærkt præget af kristendommen. Det kan man læse i hans bøger. Ja. Hvordan bliver du engageret i retsforbundet? Det er slet ikke noget med grundskyld. Det var fordi, jeg var jo medlem af Venstres Ungdom, og også af Venstre, der er jo ung. Men det var simpelthen EU-spørgsmålet. Ja. Fordi dengang vi kom til 1972 med hensyn til EU, der var retsforbundet jo imod EU, fordi man frygtede, at det ville udvikle sig til en toldunion. Ja. Ikke? Man frygtede, at det ville være en hindring for frihandel, og det er jo også en toldunion. Og vi er jo også bange for, at hvis vi først kom ind i EU, hvor til politikken den i langt højere grad var fastlagt, altså det er jo sjovt nok, når man læser EU-traktaten, så er det jo ikke ligesom den danske grundlov. Den danske grundlov, den udtaler sig jo kun om, hvordan vi beslutter os. EU-traktaterne, de udtaler sig politisk, at vi skal arbejde for, at den militære kapacitet, den øges. Og så, det står jo i EU-traktaten, og så tænker man, øges indtil nu udgør 100% af budgettet, eller hvad, ikke? Og vi skal være mere miljø, miljøet skal fremmes. Og så tænker man, jamen er man så imod, hvis man så synes, nu har vi miljø nok, så er man jo ikke bare op politisk mod sine modstandere, så er man op mod selve forfatningen, ikke? Fordi den fastsætter en masse. Det vil så sige, siden 72, der gik du til retsforbundet, eller i den retning. Ja, du kan selvfølgelig godt være medlem af Venstre, og så stadigvæk. Og det var jeg også et stykke tid. Ja, jeg stemte jo imod i 72, naturligvis. Men man kan jo godt være medlem af Venstre, og så være imod. Ja, det kan man. Og Venstre, det skal de have til deres ros. De er jo i modsætning til andre partier aldrig nogensinde ekskluderet nogen, som har været. For eksempel Niels Pedersen, det var jo en fremtrædende venstremand, han var imod EU hele hans liv. De er jo ikke sådan ekskluderet ligesom andre mere rabiate partier.
Men altså, jeg blev da også stående i Venstre, men der fik jeg sympati for retsforbundet på grund af det EU-spørgsmål. Ja. Og så... Men EU-spørgsmålet så har også ført dig videre, du har været opstillet til Europaparlamentet. Ja, for Folkebevægelsen, ja. Som jeg heller ikke er tilfreds med. Jeg er ikke tilfreds med Reimer. For den synes jeg, at den har nogle lidt for venstresnåede præferencer. Ja. Men jeg står stadigvæk som medlem af Folkebevægelsen. Ja. Ja. Men altså, Folkebevægelsens EU-modstand, det er jo også det, vi snakker om ved kaffen, den er jo grundet i, at de mener, at EU det er et overgreb mod forbrugernes interesse, lønmodtagernes interesse, det er storkapitalen, de er imod miljøets interesse og klimaets interesse. Og så kommer man jo i venstrefløjen i tvivl, hvis EU undtagelsesvis gør noget godt for miljøet eller klimaet, eksempel SF, de er jo så pludselig blevet EU-tilhængere, ikke? Og der kan man sige, vi, som grund af vores EU-modstand, er, at vi ønsker at bevare vores folkestyre og Danmarks selvstændighed. Vi kommer jo ikke i tvivl, selvom EU undtagelsesvis skulle gøre noget fornuftigt. Fordi vi vil sådan set have lov at gøre vores egne fejltagelser, hvis man kan se det på den måde. Ja, vi vil have lov at gøre vores egne fejltagelser. Det, at vi får Danmarks folkestyre og selvstændighed etableret igen, det er jo ingen garanti for, at vi ikke begår dumheder. Men så er det dog i det mindste vores egne dumheder. Og så er den fordel, at vi kan lave dem om. Når vi opdager, at det er dumt. Ja. Så derfor er jeg mere knyttet mig, jeg er som sagt medlem af Folkebevægelsen stadigvæk, fordi det er den største organisation, men jeg er mere knyttet mig til en forening, der hedder Nødvendig Forum, som omfatter folk fra det yderste højre til det yderste venstre hen over midten, og som egentlig blev grundlagt af Carl Otto Meyer og Hans Henningsen, der var forstander for Askov Højskole og sådan nogen ind i grunden. Fremtrædende, fortrinlige personer, som Bertel Hård og Spore var også med til at begynde med, så de har haft nogle fine diskussioner i den familie. Ja, ja. Men Torke, ved du hvad? Du skal have rigtig mange tak, fordi at du vil fortælle om dit arbejde med Retsforbundet og dit engagement i debatter, fordi du elsker jo debatter. Jo, det gør jeg. Jo, nej, både og. Men altså, jeg synes jo til, man måske diskuterer de grundlæggende forhold for lidt. Ja. Altså, og jeg synes også, at politik, jamen vi har nogle dygtige politikere, vi har nogle velmenende politikere, ikke? Men jeg synes jo samtidig, at politik, det blev sådan lidt ligesom en fodboldkamp, at man har sit hold, og det hæber man på, og man gør karriere gennem partiet, og hvis man sådan, især i valgkampe, hvis man så kommer afsted med en lidt uren takling, uden at der er nogen, der opdager det, så jubler tilhængerne, ikke? Altså, jeg synes, det er sådan for lidt ægte, grundlæggende debat, og der kan jeg først sige, det vil jeg gerne lige perspektivere lidt i forhold til folkeafstemninger. Når vi har haft en folkeafstemning, og det er et forsvar for folkeafstemninger, for eksempel om EU-spørgsmål, så viser det sig i løbet af den debat, der kommer der massevis af ting frem, som aldrig ville komme frem, uden at vi har haft en folkeafstemning og en debat op til. Politikerne vil aldrig selv have fundet alle de der spørgsmål frem. Ikke? Når der kommer en folkeafstemning, så kommer der masser af ting frem, og det er derfor, at de der folkeafstemninger, de ikke altid går ligesom politikerne, de synes, de skal gå. For eksempel euroafstemningen. Alle var jo enige om, at vi ville havne i en mørke middelalder, hvis vi stemte nej til euroen, økonomisk set. Ikke? Og pengeforholdet, det gjorde jo op i Folkebevægelsen, det var cirka 1-12 modstandere. Og der havde, fordi der havde de store arbejdsgiverorganisationer og de store fagbevægelser, der havde de jo tegnbog op. Ikke? Og så på trods af det, så stemte vi nej til euroen. Det viser noget. Ja, og det er kun gået fremad siden. Ja, fordi problemet har været, nu har vi den der valutaslang, problemet har været at holde kronekursen nede, i stedet for at holde hånden under bunden af. Ja. Og det har den store fordel, at hvis euroen skulle kollapse, det har den jo været ved en gang, at så hvis vi har haft det sædler, så er det været for sent. Nu kunne vi komme ud af det der hen over en nat. Ja. Det er en stor fordel. Ja. Og der vil jeg også slutte med det der folkeafstemning, og der vil jeg gerne sige, at der kommer nogle ting frem, og så vil du sige, jamen den almindelige mand, den såkaldte almindelige mand, han er jo slet ikke forstand på EU, ligesom eksperterne har. Men det er ofte et folkeligt instinkt, som er præget af en stor visdom,
som eksperterne ikke besidder. Og det der folkelige instinkt og den debat deroppe, den skal man slet ikke underkende. Den er mange gange meget mere værd, end hvad økonomer og andre eksperter de siger. Torkel, tak fordi du vil jeg er glad for at få lov. Og du har så mange elementer, du arbejder med, så jeg vil kun ønske dig fortsat god arbejdsløst. Jo, tak skal du have. Og i lige måde, for jeg synes, det er så fint med den her tv-station eller kanal, hvad vi skal kalde den. Jeg føler den med interesse, og I viser i hvert fald nogle ting, som man ikke ser andre steder. Ja, det er helt sikkert. Ja, fordi hvis man vil se noget, som er ligegyldigt, så kan man som bare tænde for nogle af de andre kanaler. Ja. Tak for det skudsmål.